men hvornår kommer han? Jamen, jeg tror da, han er på vej. Jacob Loveless, han plejer at være her til 10. Det bliver sgu fedt at få den her i kassen. Jeg må sige, jeg glæder mig kraftedeme til det. Ja, det var sgu dejligt. Jeg har fået en lille kulsup i går, men pyt med det. Det bliver en god optag. Kom ind! Er det Hygge Dykke Records? Ja, kom du bare ind, Jacob Loveless. Det er sgu... Du er måske Etoft? Ja, det er korrekt. Jeg er Etoft. Jamen, det var noget med, at vi skulle have en lille sang i kassen, jo. Ja, vi har fået lidt kulsup i går, men kom ind og sæt dig, min ven. Det skal du ikke sige 2 gange, Etoft. Ja, det er fint, det der. Jamen, Jacob Loveless, vi tager den bare fra toppen. Og det nummer, du skulle spille, det er helt noget med... Hvad var det hed? Jamen, den hedder Alt føles som penis. Jeg tænker bare, at jeg kører. Du kører bare fra toppen, Jacob Loveless. Men det gør vi. Ja. En gang til, mand. Okay, helt sikkert. Alt føles som penis, jeg rykker ikke. Og banegården, den er pludselig tom, så jeg henter min mappe og kigger i den, for jeg vil ikke slippe ud. Jacob Loveless! Ja? Jeg stopper dig lige en gang. Ja? Det lyder skide godt. Ja? Jeg tænker bare lige en gang. Kunne du prøve at synge noget andet end penis? Det lyder bare mærkeligt. Jamen, okay. Altså, du kunne prøve at synge tomgang eller omgang eller et eller andet. Ja. Kunne vi prøve det? Det lyder lidt ondt. Okay, men vi giver det et skud. Skal vi prøve? Ja. Tak skal du have, du er fandme en god. Du er en god musiker, det skal du have. Vi prøver, ikke? Ja, prøv en gang. Ja. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Og banegården, den er pludselig tom, så jeg henter min mappe. Jeg stopper dig lige en gang. Det duer ikke med tomgang eller omgang. Vi kørte ind med penis. Det fungerer meget bedre. Undskyld, vi skulle bare lige prøve det af, jo. Ja. Kan du prøve igen? Jamen, jeg synes altså også, det lyder underligt. Ja, vi kørte ind med penis. Skal vi ikke gøre det? Jo, det gør vi. Okay. Alt føles som penis, jeg rykker ikke. Og banegården, den er pludselig tom, så jeg henter min mappe og kigger i den, for jeg vil ikke slippe hyggedam. Og jeg har røg i øjnene, men jeg ser dig ikke, for alt jeg vil se har noget at gøre med dig, så jeg henter min mappe og kigger i den, for jeg vil ikke slippe hyggedam. Alt føles som penis. Det er så flot, Jacob Loveless. Ved du hvad vi har? Vi har lige noget majs inde bagved, hvis du er sulten. Kunne du være med til at få nogle majs og noget kål? Vil du have det her frisk på? Så gør vi sgu det. Du er fandme god, du er. Har du været på Plan Hygge Gammel gang? Nej. Det skulle du tage og prøve. Det er kraftigt godt se. Er den i kassen, min ven? Det var en one take. Fandme godt. Vi går og få nogle majs. Skal vi gøre det? Ja, jeg er på. Lad os gøre det. Ja, for satan.